Jeg har rykket det mundre køkken, hvor det handler om at smadre så mange tallerkener som overhovedet muligt. Ja, faktisk, man kan faktisk bare fyre den af, og det handler om at smadre så mange som overhovedet muligt. Her, der har vi en kittelbil, eller dem, der træner meget, kalder det. Det er bare en kugle for mig. Den vejer 20 kilo, og normalt, så når man træner, så kan man så og så op, og så får man en stærk mave. Ja, det har jeg ikke benyttet mig så meget af, men den her, den vejer altså 20 kilo, og herover, se nu her, der har jeg fået lavet et tallerkentårn. Det er 7,5 meter højt, og der er 120 tallerkener, og kettlebell, den har 1,5 meter, før den altså rammer nogle tallerkener. Meningen er så, at jeg tager det gule lyn, hopper hele vejen op til toppen derop, og så slipper jeg altså kuglen derfra. Så det, I skal regne på, det er, at kuglen, den vejer 20 kilo. Tårnet her er 7,5 meter højt. Der er 1,5 meter fald, før kuglen rammer nogle tallerkener. Det er det, Mads. Jeg tror godt nok, jeg glæder mig til det her. Ja, tak skal du have, Mads. Det gør jeg. Og hej, hej. Så er jeg altså kommet herop. Det gynger lidt. Men ved du, jeg tager bare lige kittelbilen her. Eller kuglen, som nogen kalder den. Og så tror jeg bare, jeg tæller ned. Ej, for den tung, mand. Okay. 3, 2, 1. Åh! Er du sindssyg? Det er så fedt ud. Nøj! Skal vi bare lige have gemt mig sarver til lige at tælle, hvor mange? Høj! Jeg troede faktisk ikke, at jeg var højt skræk, fordi jeg kan da godt mærke, nej, den er knækket. Så det er 64, der er 63, der er ødelagte. Hvordan? 63 tallerkener blev der smadret.